Jamen, jeg hedder Emma, og jeg er fuldmægtig i Vingårds Hus. Og jeg sidder i privatretsafdelingen, primært med familiearveret og med børnesager. Jeg havde en forventning om, at det ville blive meget sjovere end jurastudiet. Og det er en forventning, der i høj grad er blevet indfriet. Arbejdsmiljøet i Vingårds Hus, det er rigtig godt, og det er rigtig åbent. Vi har altid en kollega i nærheden, som vi kan gå til for at få råd og vejledning. Det var faktisk en snak, vi havde taget hjemme, min mand og jeg, at nu skulle vi være forberedt på de næste 3 år. Der kom vi ikke til at se hinanden ret meget, og jeg skulle arbejde til langt ud på natten, fordi det var den forventning, jeg havde. Men jeg er altså også hjemme til spisetid og har også et liv og et socialt liv ved siden af mit arbejde. Giv et råd til en, der sidder og tænker på at blive fuldmægtig, så vil jeg sige, spring ud i det, fordi jeg er rigtig glad for, at jeg selv sprang ud i det. Jeg tror, at de, som går på jurastudiet, har hørt rigtig mange skrækhistorier om det at være fuldmægtig. Det havde jeg i hvert fald selv hørt. Og samtlige af de skrækhistorier er blevet manet til jorden, efter jeg startede her. Tag fat i fuldmægtige. Skriv til fuldmægtige, også selvom man ikke kender dem. Find dem på LinkedIn, eller find dem på den platform, man nu bruger, og kontakt fuldmægtige, hvis man har spørgsmål, inden man søger, eller mens man har en fuldmægtigstilling, eller mens man studerer. For jeg tror, alle fuldmægtige er meget, i hvert fald her på kontoret, er meget åbne og villige til at tale med studerende, også personer, man ikke kender, for at give råd og vejledning, og for også at hjælpe studerende i forhold til, om det er det rigtige for dem. Det gjorde jeg selv som studerende.